Hvor stor en procent af, altså ved man noget om, hvor meget af det, som er almindelig pels på kraver og så videre, hvor meget af det er hunde og katte? Jamen altså, det er jo desværre vist, at en rigtig, rigtig stor del af det. De præcise tal er rigtig svære at finde, for der er alt for lidt kontrol med det her. Hunde- og kattepels, det stammer for det meste fra Kina, simpelthen over fra Asien af, og der bliver hunde og katte simpelthen flået levende. Hunde de bliver normalt bare slået et par gange i jorden, og så får de flået pelsen af. Katte bliver for det meste kvalt med ståltråd, hvorefter de får flået pelsen. Prøv lige at forklare det igen. Kattene bliver hvad? De bliver kvalt med ståltråd. Kattene bliver kvalt med ståltråd? Ja. Og hunde de bliver simpelthen bare flået levende. Men hvorfor gør de det? Jamen det er fordi, der ikke er nogen dyrevelfærdslov over i Kina. Der er ikke noget, der sikrer dyrene. Og derfor så gør de jo det bare så billigt som muligt. Og der er jo ikke nogen, der er interesseret i at få aflivet et dyr, som koster penge, når de bare kan gøre det uden. Altså det er simpelthen det er simpelthen fordi, at det vil tage alt for lang tid, hvis de skulle slå hunden ihjel først. Ja. Eller... Det skal bare gøres så hurtigt som muligt. Det skal simpelthen gøres så hurtigt som muligt? Ja, altså bare den er bevidstløs, så er de tilfredse, og så vågner den jo selvfølgelig op på et tidspunkt, men bare den hænger stille nok til, at de kan flå den. Så det vil sige, at den vågner op på et tidspunkt, mens den er ved at blive flået? Ja, det gør den. For det meste. Selvfølgelig er der også nogen, der dør, men vi har også nogle chokerende videoer, hvor man simpelthen ser en hund blive flået levende. Ja. Og det er simpelthen fordi, at de skal gøre det så hurtigt som muligt, og der det skal ikke koste nogen penge for at det skal være så billigt som muligt, og der er ikke nogen lov for det. Nej. Når der ikke er nogen lov for, at man skal dræbe dyrene på en human måde først, hvorfor skulle man så gøre det, kan man sige? Ja. De gør jo bare det, der er bedst for deres penge. Kan du prøve at fortælle om, hvordan at de ligesom forsøger at skjule, at det er hunde- og kattepels? Ja. Altså, hvordan gør de det? Altså det, der ligger i det, det er, at i Danmark, der har vi en lovgivning, der siger, at det er forbudt at importere hunde- og kattepels fra Kina. Ja. Men der er ikke nogen, der forventer, at det pels, der kommer ind i landet, skal kontrolleres. Men det er der jo selvfølgelig sket et par gange. For eksempel herop til jul, hvor der lå rigtig mange pelse under juletræet, fordi det har været rigtig moderne. Ja. Der blev der stoppet nogle pelstransporter, fordi de lugtede besynderligt meget af pels. Det lugter stærkere end rævepels og kaninpels. Ja. Og der blev simpelthen fundet hunde og katte i rigtig, rigtig mange af de her pelse, som lå under juletræet. Okay. Og det er især pelsdetaljer er et problem. Altså, det er så nemt at forfalske. Hvad er en pelsdetalje? Pelsdetalje, det kan være, det er der mange, der ikke lægger mærke til, en pelskrave, eller et eller andet lille stykke på ens tørklæde, eller et eller andet.